Vil du lære at lave dit helt eget platformspil i Scratch? Så følg med i den her nye serie, hvor vi bygger et platformspil fra bunden. I dag starter vi med spilleren. Vi får den til at bevæge sig til højre og til venstre på 2 forskellige måder, og altid vende sig i den retning, den bevæger sig. Det bliver sjovt, og du lærer det hele trin for trin. Og lad os så komme i gang. Det første, vi skal bruge, er en spiller, der kan hoppe rundt. Du kan vælge en af Scratch-figurerne ved at klikke på kattehovedet hernede. Find den figur, du vil bruge, og så klik på den. Hvis du hellere vil tegne ind selv, så kan du holde musen over kattehovedet igen og trykke på penslen her. I mit spil vil jeg gerne have en sød lille firkantet spiller med store øjne, så det laver jeg lige her. Lige nu vender spilleren mod højre, og så kan vi spejle den med vores kode senere, hvis det bliver nødvendigt. Du kan også hente grafik ind i dit spil, som du har liggende et sted på din computer. Det gør du igen ved at holde musen over kattehovedet, og så vælge Hent Sprite. Så kan du vælge det billede, du gerne vil hente ind, og så tryk Upload. Nu, hvor vi har vores spiller klar, kan vi begynde at få den til at bevæge sig. Vi vil gerne have, at den bevæger sig til højre, når vi trykker på højre piletast, og til venstre, når vi trykker på venstre piletast. Lad os prøve den nemmeste måde at registrere tryk på piletasterne først. I den gule hændelseskategori kan du finde forskellige eventbrikker. En eventbrik vil altid have den her bule for oven. Dem kan vi bruge til at starte noget kode, når der sker noget bestemt. Til at gøre noget, når vi trykker på en piltast, skal vi bruge eventbrikken, når du trykker på her. Så lad os klikke og trække den ud i midten. Lige nu står der, når du trykker på mellemrum på min her. Men jeg vil jo gerne have spilleren til at bevæge sig, når vi trykker på piltasterne. Hvis vi klikker i firkanten her, hvor der står navnet på en tast, så kommer der en hel række af taster frem, som vi kan vælge mellem. Hvad med, om vi starter med den højre piltast? Hvad skal der så ske, når vi trykker på den højre piltast? Jo, vi vil selvfølgelig gerne have spilleren til at bevæge sig til højre. Positionen af vores spiller er bestemt af en x-værdi og en y-værdi. Når vi vil have spilleren til at bevæge sig til venstre og højre, så skal vi ændre x-værdien. Og når vi vil have den til at bevæge sig op og ned, ja, så er det y-værdien, vi skal ændre. For at ændre x-værdien kan vi gå til den blå bevægelseskategori og finde brikken, der hedder Ændre x med, og så træk den ned under vores eventbrik. Prøv at klikke på højre tasten nu og se, hvad der sker. Vi kan få spilleren til at bevæge sig til venstre på næsten samme måde. Jeg vil anbefale, at du pauser videoen nu og prøver at se, om du ikke kan finde en løsning selv, inden du ser videre. Vi skal selvfølgelig bruge de samme brikker som før. Nu skal eventbrikken reagere på venstre piltast. Og så skal vi ændre x med et negativt tal i stedet for et positivt. Nu kan spilleren bevæge sig, men jeg synes nu, at det er en let hakket bevægelse. Ikke helt så glidende, som vi kender det fra andre platformspil. For at få den her gode glidende bevægelse, så skal vi gøre 2 ting. Først skal vi håndtere tryk på tasterne på en lidt anden måde. Det vi gør nu fungerer i princippet fint, men når du trykker på er en eventbrik. Den venter på, at vi trykker på tasten, og når man holder tasten inde, så er der en lille pause, før den vil se det som et nyt tryk. Og derfor så er den lidt langsommere, end hvis vi selv hele tiden tjekker, om tasten er trykket. Det kan vi gøre ved først at tilføje en, når der klikkes på flag eventbrik for den gule kontrolkategori. Og så tilføje et for evigt loop for den orange kategori. Inden i loopet kan vi så tjekke, om højre og venstre tasterne er trykket. Jeg starter med at tjekke højre piltast ved at tilføje en orange hvis-brik. I sekskanten her skal vi så fortælle programmet, hvad det er, vi gerne vil tjekke. Og nede i den turkise kategori kan vi finde trykket på tastbrikken. Så den tilføjer jeg til min hvis og ændrer som mellemrum her til den højre piltast. Alt kode, vi putter ind i vissen her, vil nu kun blive kørt, hvis den højre piltast er trykket ned.
Vi kan så bare tage den kode, vi før brugte, hvis trykket på eventbrikken, og sætte den ind i den nye hvis-brik. Prøv selv at tilføje en hvis mere under den første, og se om du kan få spilleren til at bevæge sig til venstre. Som det er nu, så bevæger spilleren sig kun, når vi trykker på piltasterne. Og det kan lyde som den rigtige løsning selvfølgelig. Men faktisk fungerer langt de fleste platformspil lidt anderledes. For at få den helt rigtige flydende bevægelse, ændrer man spillerens hastighed og ikke position, når man klikker på tasterne. Og til det skal vi bruge en variabel. Nede i den mørke orange kategori kan vi klikke på lav en variabel for at lave en ny variabel, som vi kan gemme spillerens hastighed i. Hvis du ikke allerede kender til variabler, så kan du tænke på dem som spillets hukommelse. Når vi laver en ny variabel og kalder den x-hastighed, så fortæller vi spillet, at den skal putte den i sin hukommelse, så den altid kan huske, hvad x-hastigheden er. Til at starte med skal vores spiller selvfølgelig ikke bevæge sig. Så når du klikker på flag eventbrikken, skal vi have sat x-hastighed til 0. Det kan vi gøre med sæt variabel til brikken her. Og i vores hvis-brikke, hvor vi før bevægede spilleren, skal vi nu i stedet kun ændre x-hastigheden. De gamle brikker kan du enten højreklikke på og vælge slet brik, eller du kan trække dem ud af skærmen. Husk, at vi skal ændre hastigheden med et negativt tal, når der klikkes på venstre piltast. Vi skal også have tilføjet noget ny kode, som rent faktisk flytter spilleren. Men nu synes jeg måske, der begynder at være lidt meget kode i træk. Når vi laver større projekter, som spil godt kan være, så tilføjer vi nogle gange så meget kode, at det kan blive svært at holde styr på. For at gøre det lidt mere overskueligt, kan vi lave vores egne brikker og dele koden lidt mere op på den måde. Vi skal ned i den røde kategori og vælge lav en brik for at begynde at lave vores egen brik. Der er forskellige muligheder, vi kan vælge imellem her, men denne gang skal vi bare bruge den, der bliver foreslået. Det vigtigste her er nu at give brikken et godt navn. Tænk over, hvad din brik skal gøre. Jeg vil gerne bruge brikken til at opdatere x-hastigheden, så jeg kalder min brik opdater x. Når vi har lavet en ny brik, kommer der automatisk en tilhørende rød startbrik frem her. Vi kan så trække vores hvis-brikker med alle deres tilhørende kode ind under vores nye opdater x startbrik. Hver gang vores anden kode møder en opdater x-brik, vil den nu køre den her kode. Det sidste vi så skal gøre, er at trække en af vores nye opdater x-brikker ind, hvor de hvis-brikker stod før. Nu har vi delt vores program op i flere dele, men programmet opfører sig stadig fuldstændig som før. Så vi har nu ændret x-hastigheden og flyttet en del af vores kode over i sin egen brik. Men når vi trykker på piltasterne, bevæger spilleren sig jo ikke. Vi kan dog se, at x-hastigheden ændrer sig fint. For at få spilleren til at bevæge sig igen, vil jeg igen lave en ny brik. Denne gang skal den hedde opdater spiller. Det er så her, vi igen vil bruge ændre x-brikken. Men i stedet for at skrive et tal ind, så kan vi bruge den x-hastighed variabel, vi lavede tidligere. Under den mørke orange variabel-kategori kan vi finde en oval blok, hvor der står x-hastighed. Den kan vi så klikke og trække ind, hvor vi kan skrive et tal. Og nu skal vi selvfølgelig også huske at bruge vores nye brik et sted. Kan du selv se, hvor brikken skal være, for at programmet virker igen? Prøv at teste spillet nu. X bliver nu ændret præcis med den x-hastighed, vi har bedt spillet om at huske. Vi har dog et lille problem nu. Det er virkelig svært at få spilleren til at stoppe med at bevæge sig, og hastigheden kan ende med at blive ret høj, hvilket gør det svært at ændre retning. Måske er det en god idé, hvis hastigheden hele tiden bliver en lille smule mindre. En mulighed er at gange x-hastigheden med et positivt tal, som er lidt mindre end 1. Til det skal vi igen bruge sæt variabel til brikken. Under den grønne operator-kategori kan vi så finde en gangebrik og trække den ud
hvor vi sætter vores variabel. I første oval skal vi have x-hastigheden, som vi jo finder i variabelkategorien. Og i den anden oval skal vi så skrive et positivt kommatal, der er mindre end 1. Her ganger jeg x-hastigheden med 0,8. Det synes jeg passer mit spil godt. Men prøv at eksperimentere med både tallet her og det tal, du ændrer x-hastigheden med i opdater x-brikken. På den måde kan du finde den kombination, som du bedst kan lide til lige netop dit spil. Det sidste, jeg vil vise dig i den her video, er, hvordan vi kan vende spillerbilledet, så den altid vender den vej, vi bevæger os. Oppe i den blå bevægelseskategori finder vi peg i retning-brikken. Den kan vi bruge til at vende spilleren rundt. Find det sted i koden, hvor vi registrerer, at der bliver trykket på højre piltast. Her vil vi gerne pege til højre, hvilket med den her brik svarer til 90 grader. Og når vi trykker på venstre piltast, ja, så vil vi selvfølgelig gerne pege til venstre, hvilket i det her tilfælde svarer til minus 90 grader. Altså, nu drejer spilleren sig helt sikkert, men den bliver ligesom drejet rundt i stedet for at blive spejlet. Så når vi bevæger os mod venstre, så vender vores spiller på hovedet, og det er jo ikke helt det, jeg gerne vil have. Heldigvis så er der også en brik, som vi kan bruge til at sætte, hvordan vi gerne vil have vores spiller bliver drejet. Vi kan trække Sæt rotationsstil-brikken ud i starten af vores når der klikkes på event. Og så skal vi vælge venstre-højre som rotationsstil. Nu bliver vores spiller spejlet i midten, i stedet for at blive drejet rundt. Det var alt for denne her gang. Vores spiller kan nu bevæge sig til højre og venstre. Næste gang så kigger vi på, hvordan vi får den til at hoppe. Jeg håber, du kunne lide videoen, og husk at like, subscribe, klik på klokken og alt det der, hvis du vil se mere som det her en anden gang. Vi ses!